Godmorgen, folkens. Ja, velkommen til den her video. Jeg har lige stået op og så prøvet så. Så har jeg lige set tøj på og sådan noget. Men tusind tak, fordi du klikkede ind på den her video her. Det betyder super meget. Så jeg har lige fået noget tøj på. Og så ses vi ellers senere. Ja, så er jeg tilbage. Nu har jeg simpelthen fået, mit outfit på her. Outfit of the day. Så nu tænker jeg, nu går vi lige ud på vaderet. Så jeg skal lige ud og sætte mit hår. Det sidder ikke så godt lige nu. Jeg skal ud og sætte mit hår, og så har jeg børstet tænder. Så. Vi ses derude. Hej. Hej, nu er jeg simpelthen kommet ned på mit badeværelse her. Så nu skal jeg simpelthen lige til at ordne mit hår og slæbe vores tænder. Og så ses vi der bagefter. Så må vi bare have en fremragende dag. Hej hej. Først og fremmest er jeg velkommen tilbage. I dag der har jeg været ude på vores tænder, og jeg har sat mit hår. Vi kan lige tage kasketten på. Det er lidt bedre. Så. Guxi-cap her. Jeg skal nok lægge en link til kasketten, hvor man kan købe den. Og så ja. Jeg tror simpelthen bare, det var alt. Så vil jeg filme igen, når jeg er på vej til skolen. Jeg vil være så Sofie Laursen her. Hun har lige lagt en ny video. Sofie Laursen. Så kan jeg have det godt til, når vi er på vej til skole. Hej hej. Hvad så folkens, og så er jeg tilbage igen. Jeg er simpelthen på vej til skole nu. I dag der går jeg. Jeg plejer normalt at cykle til skole. Men i dag der går jeg, fordi det er så pisseglat. Der er is over det hele på vejen og sådan noget. Så. Der kommer en bitte video her ind, hvor jeg bare går og filmer, hvor jeg sætter noget musik ind over, hvor jeg slet ikke snakker. Så den kommer nu. Så er vi simpelthen i skolen nu. Skolen er det der. Det er simpelthen den her time nu, så må hellere stoppe her. Så kan jeg godt til at ses senere i dag. Hej hej. Så er jeg tilbage. Jeg er simpelthen kommet hjem fra skole. Det er noget tid siden nu. Det er flere timer siden. Men det er pisse mørkt udenfor. Jeg tænker egentlig bare, at jeg vil til at slutte min daily vlog af her. Så må jeg jo smide den et like, hvis I kunne lide den. Og smide den et dislike, hvis I ikke kunne lide den. Og så skrive ned i commenten, hvad jeg kan gøre bedre til næste gang.
Og ja, så er der ikke rigtig andet end at sige, nyd videoen herfra, kan I have det godt. Hej hej.